Og velkommen til den her video. I dag er det 1. december, og jeg skal åbne et tallet for min julekalender. Så jeg tænker, at jeg bare skal lukke det. Jeg tror, det er her, man åbner det. Jeg tror ikke, at det vil være det. Okay, den her røg lige af. Jeg tror lige, jeg vil smage det slik her. Så godt ser det faktisk stadig ud. Den ser god ud. Fucking god, den der. Og den er så god. No. Det skal jeg aldrig nogensinde købe. Og så skal jeg også pynte det her. Ej, hvad smager det godt. Men til sidst, vi kan det smager virkelig dårligt. Så er det ikke nogen krans. Og der er andre. Og virkelig meget til at smage den der tydeligste dut. Jeg har ikke lavet mig nogen inden mig til, at den skal smage så dårligt. Det lige nu skal jeg forestille sig min skov, fordi jeg vil gerne have en skov. Min lille bitte. Jeg har valgt sådan en lille nisse. Og på den ind. Fiat. Nisse. Det er jo nisse. Det er jo nisse, der kommer der med ærger jo. Det var det, der jeg skulle putte på. Ej, hvad er det? Det er jo helt sindssygt. Det der er bare ikke det, jeg smager. Prøv. Ew. Ew. Nu er der også på min kjole. Ew, hvor ulækkert. Jeg vidste ikke, det der ville smage så ulækkert. Det smager virkelig klamt. Og jeg kan stadigvæk smage det i min mund. Altså. Hvordan kan det sådan smage så godt? Det lader jeg mene dårligt.
Det der skulle jeg aldrig have gjort. Nu er der alligevel nogle af dem ud. Så mange skalpel. Det der er fint. Blandet ikke den pæneste, jeg nogensinde har lavet om. Men det bliver alligevel ret pæn. Hvad sker der? Jeg havde ikke noget med det, det havde været så svært. Det havde jeg jo almindeligt ikke. Det er sværere end en grisling. Jeg har lige prøvet at lave en grisling før, men jeg kan heller ikke lave en grisling. Det var lidt sjovt, man kan ikke lave en grisling, men det er en grisling. Det lyder måske meget sjovt, men nu laver jeg lige en point på det. Jeg har lige købt det lige til. Det var en sjov. Jeg har købt den is før. Og mine ting, de skal forestille hver en lille, de små juletræ, der er rundt omkring. Det er selvfølgelig juletræ. Ikke juletræer, men det skal forestille mig, at juletræer i den her. Det bliver nok ikke den pæneste, jeg har lavet, men... Nu tænker jeg bare lige, jeg kan gøre lidt rundt med det her. Og så kan I bare se, når jeg er færdig. Og så ser det ud som om der er noget. Den der ser ud som om at vi ikke skal af. Den måske er helt sikker i. Ej, nu er snart færdig. Ej, hvor bliver den pæn. Den bliver da pæn. Det bliver nok den pæneste, jeg nogensinde har lavet. Er det sådan, der klapper tilbage? Men jeg er masser af det her. Og det her stikker. Det stikker rigtigt. Hvor meget stikker det her? Hvor meget stikker det her? Hvor meget stikker det her? Så er vi færdige med det, så nu skal vi bare sætte de ting i, jeg har valgt. Nu starter vi med en julekugle. Ganske stor. Med det flotteste hjerte. Nu tager den her julekugle. Så tager vi sådan lidt her en lille klinter lidt. Men jeg er ret sikker på, at vi er en god øjning. Nu må jeg bare lige lave den lille hul til den. Det skal sidde lige der. Så tager vi den her. Den ser virkelig cool ud. Det blev nok det flotteste, jeg nogensinde lavede.
Berlin er vel det flotteste jeg nogensinde har lavet. Det tror jeg, men det tror jeg ikke, det er noget virkelig der. Har du to lækker sådan noget? Og lille nissen, han skal være lidt der. Ja. Og den her skal være lidt der. Ja. Den her skal sidde lidt. Den er rigtig flot, at jeg nogensinde har lavet. Og jeg har to stjerner. Som de pæneste, jeg nogensinde har lavet. Det bliver nok den pæneste, jeg nogensinde har lavet. Hej, der var en, der passede dig. Så de er to færdige. Så kan I bare se det færdige resultat herfra. Så nu er det færdige resultat. Det er færdigt, så nu tænker jeg egentlig bare, at den her video er færdig. Så det var alt for den her video. Jeg håber, at I kan lide den, hvis jeg skal kan lide den her. Så vil jeg meget gerne skrive det i kommentarer med tryk på klokken og subscribe. Så hej hej!